bureauer på Bens Webshop. Og Anne, hun skal bruge nogle balloner. Og det forstår man egentlig godt, fordi balloner, de er jo bare så festlige og pynter helt vildt meget til sådan en fest. Det kunne være, at Anne skal holde en konfirmation eller et eller andet. Det der er med vores balloner, det er, at vi får dem for en af verdens største ballongrossister. Så god kvalitet, og her Anne har valgt sådan nogle mirror balloons. De er så flotte. De er overhovedet ikke gennemsigtige. Så vi har sådan en flot spejleffekt. Og så skal hun selvfølgelig bruge noget at sætte ballonerne fast til. Og der skal hun bruge ballonvægte. Ballonvægte, de er uundværlige til at lave flotte buketter til sin fest. Så lad os lige se en gang. Hun skal bruge nogle hvide. De er her. Hun skal bruge rigtig mange. Så Anne, din ordre, den er på vej. Ses!